Jeg fik ikke med, at den bor. Ryk den lige lidt. Hvad gør vi med den røde? Det her, de spørgsmål, det her, når den gør det der, hvor den kører til siden nu. Ikke det der. Heller ikke det der, men det. Det er, når den kommer. Der. Der skubbede den ud. Helt vildt. Kan lige have den der. Hvad fanden er skræmt derovre? Og så havde jeg haft hele året på min liv.
Anders, se Thomas. Thomas' video.